Prøv her. Sangen, den er motherfucking ude. Vi er sindssygt glade. Det er Ice, Ice, Ice. Ice, Ice, Ice. Na, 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 na. Hvis I ikke har været inde og høre sangen nu, så hop ind og hør den. Ice, Ice, Ice. Fint, Niklas. Vi har ikke skudt musikvideoen nu, men vi skal til at skyde musikvideoen. Der er varmt. Der er palmer. Fyld med palmerne. Albert, det der, det er ikke palmer. Hvad snakker du om? Det er jo ikke palmer, det der, Albert. Det har vi snakket om. Det er Mike, det her. Han er med til at skyde musikvideoen. Men Mike, lad os lige prøve at vise folk huset. Ja, yeah, sorry. Hvad sagde hun? Det var hun, det hvad? Hvad er det, vi ikke må? Okay, vi må ikke filme, og vi skal være lidt stille. Men det gider vi ikke. Vi har det her syge. Er det fedt, eller hvad sker der nu? Ice, ice, ice. Prøv at høre, jeg håber, I har været så meget ind og streamet på Spotify og givet den mega meget gas. Her der har vi huset. Lav en rundt tur, Mike. Vi har ham herovre, legend. Nick, Nick, Niklas. Stå og lav, Nick. Prøv lige at tænke, at jeg vil tage at spille billiard. Eller pool. Nå nej, for vi har også pool. Ja, ja. Prøv at høre, hvis I har set videoen, så giv den et like for Nick, giv den et like for mig. Na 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 na. I er så ice derude. Er du dum, hvor du ice? Så har vi selvfølgelig drengene med, som der har produceret musikken. Hit to the fucking maker! Hvad står jeg laver? Du er faktisk drone. Du ser drone? Jamen, den er 3 km derude. Jeg har mistet forbindelsen. Det er sgu da væk. Det er sgu da min drone. No sicko. Det er ikke Mike, mand. Men den kommer vel for helvede hjem igen. Kan vi trykke hjem? Hvad siger du, Nick? Jeg siger ikke så meget, du. Den er lige der! Den er lige der! Den er der! Det er det, jeg siger, Mike. Slap dig af med den lorte. Slap nu af, Mike. Vi er ikke gået i gang med at skyde musikvideo nu, men vi ved godt, den bag om det her. Vi gør det bare meget snart. Jeg hopper lige i pool, Mike. Kan vi lige sprøjte de andre tæt over? Det kan være meget fedt. Jeg laver en kæmpe bombe, så de bliver våde. Er du klar? Hvad så? Albert, jeg blev helt våd. Hvad laver du? Hvad laver du, din idiot, mand? Hvad laver du, vi har tøj på? Mongolbarn. I hvert fald, hvad er der? Jeg siger, jeg blev helt våd. Står her med dyrt udstyr. Det er Mikes udstyr. Ja. I hvert fald, det er mega fedt i poolen. Engelsk er altid hit. Altid. Okay. Dansk. Hvad siger I? Så burde den hedde Ice, Ice, Ice. My mama's calling, but I'm not picking up. Det gør vi. Jamen, Albert, det gør vi. Hvad er det, I gør? Vi har besluttet os for at lave den på engelsk. Sangen? Ja. Skal jeg synge på engelsk? Nej, nej, så synger jeg. Nej. Albert, du kan ikke engelsk. Så tag noget dit vers på ind. My mama's calling, but I'm not picking up. Han går overhovedet ikke. She's beep beeping, and I'm like, I'm ready to fuck. Jeg har lavet så meget på engelsk ud i verden. Fred synger. Abu Dhabi, papi, strong as wasabi. Ja, der er den, ikke? Tak, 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 tak. Jeg er helt blodet. Albert, kom nu. Hvad er det? Hør, hente nogle damer. Okay, Nikan sidder herovre. Okay, det der simpelthen sker nu. Vi skal ned og hente nogle damer. Og forhåbentlig står de der. Eller vi mødte en dame og spurgte om hun ville være med i musikvideoen. Håber hun er dernede. Hvad mindre du skræmte hende væk, Albert? Både i gaden og det hele, der kører man sgu omvendt. Alt der omvendt. Det er fandme mærkeligt, at vi kører den forkerte side, ikke? Det er meget mærkeligt. Ja, nu er det jo lige, om hun står dernede. Ja. Hun har i hvert fald ikke svaret på vores sms. Men vi håber, hun er der. Hun svarede heller ikke, når vi ringede. Jeg tror, hun var fra Bulgarien. Uha, det bliver spændende, om hun er der, mand, ikke? Det gør det i hvert fald. Nu får vi se, om der overhovedet dukker nogen op. Mig og Niklas, vi sidder simpelthen og kigger rundt omkring. Nu er der gået 10 minutter, Nick. Ja, hun er desværre ikke dukket op endnu. Er det hende der? Nej, det tror jeg ikke. Der er gået et kvarter nu, og hun er stadig ikke dukket op. Vi aftalte, at vi skulle mødes her, så nu prøver vi at ringe til hende igen. Var det hende, der dyttede? Ej, det var det. Det er også noget lort, jeg er kun 3%. Det er hele sådan sporløs, Niklas, ikke? Det er noget pis. Okay, okay, der skete noget tragisk, hun dukkede ikke op. Vi sad der en halv time. Ja, det er noget værre noget. Hvad med ham der, Nick? Er han fresh? Are you fresh to being hello. A video? Music video? Okay. You wanna join a music video? Music video? Ja. Yeah. You just dance here with Niklas. Så vi bare danser, Niklas. YouTube. My YouTube. Yes. Han er blevet faner med Niklas. Okay, nice to meet you. Can you say ice, ice, ice? Ice, ice, ice. Yeah! Mig og Nick, vi simpelthen lige stoppet, fordi vi har fundet ice. Det var den her maskine, der hjalp mig og Nick med at lave sang. Det er nemlig rigtigt. Crystal ice. Skal du have noget ice, eller hvad? Hey, yeah. Do you want the ice? You can have some. Just because we make a song about ice. Oh, really? It's a banger in Denmark. It's number one, maybe number three. Hvad fanden har I været henne? Vi har et GoPro. Men Mike har været pisse sur, mens vi har været væk. Det, hvad fanden skal I? Hvad skal I hovedet med de damer? Vi kunne have filmet nu. Hvad fuck skal I hovedet med de damer? Og nu går Mike i pool. Hvad så, Fred? Hvad så? Du kan da det alligevel ikke score. Jeg mener, tror du, jeg... Fuck, hold nu kæft, når jeg snakker ind i kameraet. Ja, så skal så... du bare... Ja. Så skal du ikke blive ved, jo. Nej, nej. Stop. Okay. Bare... Jeg gider ikke. Nej, hvad? Hvad har... Du har ødelagt ferien. Kan du bare gå væk? Og så går vi i gang med at skyde video lige om lidt. Vi bagler! Vi kommer ud med en ny sang på fredag, det bliver crazy! Når Mike filmer vlog, så kom her. Ice. Vi skal i gang med at skyde nu, lad os lige sætte sangen på, Nick. Og hvis I ikke har hørt sangen, så gør det! I hvert fald, der fik I hørt lidt af sangen der. Husk, kom ind og se musikvideoen, hvis I ikke har gjort det. Nick, hvorfor fanden skulle jeg have det her tøj på? Det var et godt spørgsmål. Det er lort, det fucking varmt. Det er 32 grader. Men jeg har simpelthen skaffet det her sygt outfit. Det er sindssygt. Jamen dit outfit er også lækkert, Niklas. Sådan noget her nu. Er du klar til at skyde, Nick? Det er jeg i hvert fald. Lad os gøre det. Hey, Niklas. Hey, Albert. Er du?
Gæt hvem der kommer hjem, hitmakers. Hvad kommer hjem med Jay? Nu væk med dig. Hvorfor skal du altså tage så højt? Du bliver ved. Fuck nu af, Albert. Jeg har sagt, vi ikke gider. Fuck af. Den der vlog der, den kan vente. Nu skal vi altså filme en video der. Okay, kan du ikke filme lidt behind the scenes, Fred? Nej. Nej. Om jeg magter det her. Vi laver mad. Jeg har det sygt fucking varmt. Jay, vi skal lige have en gaffel mere. Kan I lige tige stille, når vi griller? Ja, så stop dog musikken, når vi griller jo. Kødet bliver bange. Hvad er vi i gang med at skyde musikvideo? Det skulle være utroligt, at vi skal blive ved. Har du aldrig hørt om grillro? Jeg er ved at brænde helt af dit ost. Se, jeg kan det ikke. Står og laver. Han er en pussyboy. Au, siger han. Jo, jo, Mike. Hvor mange går du hen? Når de er i gang med at filme, så går du hen og ned. Ja, jeg kommer nu. Kan du helt bækkers pas det der? Tillykke med det. Skål. Tak for god grill, gutter. I har fået lavet noget godt grill med mig. Det er sgu da klart, når du hører os til at være kokke en tur her. Er det ikke derfor, vi er her? Vi er altid, helt mega fast, vi er gode til at lave. Så jeg simpelthen får skiftet outfit, jeg har det syge på. Nå? Du ligner en eller anden, der lige er blevet sådan løsladt fra en psykopatanstalt. Hvad er det der for en hat? Du ligner en psykopat, altså 100% det gør du sådan en eller anden. Fred, det her, det er for sindssygt. Jeg ved, I vil have outfittet ud. Og det er sindssygt. Men Daddy, de er ligeglade, for det her, det er crazy. Han er syg i pæren. Altså fuldstændig binderam. Hvad siger du? Det ligner sådan en Asterix-hjelm, det der, men det er sygt fedt. Vi ses, Fred. Hej, kom godt videre. Jeg bryder lidt op, indtil du er hjemme. Hej, hej. Er vi klar til at skyde, drenge? Vi er klar til at skyde. Har du en adresse, Albert? Hvad synes du om sangen, Jay? Jeg synes, det er årets sommer. Jeg synes i virkeligheden, tror jeg, der var en, der skrev, så jeg. Da de bare så coveret, så skrev de, Ulla og veninder møder hinanden. Og jeg tror faktisk, det er måske en af de bedste måder at beskrive det her nu. Men apropos Ulla, savner du hende? Du vil ikke vide, hvad jeg har lavet med hende. Nej. What? Hvad? Jeg har fundet hende. Hvor fuck har du fundet hende? Det vil jeg ikke fortælle så meget om, Albert. Men jeg har fundet hende. Been there, done ice. Okay, Nick. Han har fundet Ulla. Men hun var god. Hun var god ved dig. Vi er simpelthen stoppet ved en bananplantage. Jeg siger fedt. Gå hjem der, der er slanger og sådan noget. Er der det? Ja, bananæderkopper deroppe. Hvorfor kører Jay væk? Han forlader os. Kom med. Hvorfor går vi ind i bananer her? Fordi du er nødt til at fatte nogle ting nogle gange. Det her, det er det sygeste. Det er bananer. Kan vi plukke ind? Hvor er bananerne? Det er ikke ulovligt at tage en banan, vel? Der har vi en banan. Kan vi smage på det? For satan, Mike! Men i hvert fald, vi skal skyde herhen, det bliver crazy! Det var mig, der valgte, vi skulle herhen. Det er godt nok bare, at jeg får lov til at sætte mit udstyr op. Så er der bare børn. Hvad laver de? Så er der fan. I'm a superhero! Hallo. I'm the Minecraft guy. Gøj! Kanomakuna! Albert, du skal ikke skræmme de små børn. Du skulle da totalt skud i hovedet, mand. Hvad fanden har du gang i? Jeg ligner en eller anden superhero. Mama, it's Spider-Man! Så du, hvor skræmt det de var, og hunden løb også. Man kan heller ikke tage dig med nogen steder hen. Albert og Nick, de er inde i bananplanterne. Nu fyrer vi lige en drone op over. Det var bagom dronen. Okay, jeg tror det er løgn. Vi troede simpelthen ikke, vi kunne finde et syre location. Men Jay, han har simpelthen fundet. Hvad er det, du har fundet, Jay? Jamen, det er min oldefar. Men han var en stor, stor kaptajn. Og jeg ved, at han i gang sejlede. Det gik galt simpelthen, faktisk. Og nu har vi fundet det. Det er Jays oldefars gamle skib. Nu kunne han drak lidt meget. Og så gik det galt en aften. Det går faktisk på, at han stadig ligger derinde. Okay. I kan bare kravle op langs siden med de der ræb. I'm gonna find Jays oldefar. Vil du virkelig finde min oldefar? Selvfølgelig fuck vil jeg gøre det for dig, mand. Ja, vi har fucking lavet et hit. Jeg skulle røre. Det kan jeg sgu mærke. Det betyder meget på for mig og familien. Jeg har slet ingen olde for. Bare længere ud. Hvad? Jeg lover dig. Han er der. Du vil blive takket for evigt. Det er så stort af dig. Idiot, mand. Ja, jeg gør det for dig. Tak. Nick, den der hund kan godt lide mig. Den kan godt lide dig. Der er en, der filmer alt. Are you vlogging? Yeah. I'm also vlogging. How much subscribers? 200,000. He has 1 million and the world. Okay, you have 1 million. And where are you from? Russia. Okay, vi har lige mødt en sindssyg YouTuber. Kan say hello? Hi. Hi. Nice, thank you. Yeah. Og nu kører de. Han sagde lige, at han havde 1 million. Han kan ikke overgå Daddy. Gæt lige, hvem der mødte en af de største YouTubers i Rusland. Hva? Han havde 1,500,000 subscribers. Hva? Ja. Nej, jo. Løgn. 1 million er ikke nok til os. Nej, hey! Vi er simpelthen kommet hjem nu, og nu er vi i gang med at lave droneoptagelser. Du har skiftet. Jeg har skiftet, Fred. Det er jeg fandme glad for at se. Mener du det? Nu ligner du ikke 100% en idiot. Altså, du ligner stadig en idiot, jo. Men... Mener du det? Ja, det er meget godt. Det er bedre. Skriv i kommentaren, hvad synes I om mit tøj? Er det fedt, eller er det bare wack? Jeg synes, det er blæret. Så vi ses. Hey! Så er der helikopter! Kommer der henne? Jeg har ikke lavet nogen helikopter. Jeg forstår det ikke, Albert. Var det et fly, du havde lavet? Nej. Jeg har lavet en jagt. Hvor du har lavet en jagt, selvfølgelig. Hvad er det, du siger, Fred? Siger, jeg aldrig nogensinde har kunne lide. Nej, skal vi ikke snart hen til den jagt? Ved du, hvad mig og Fred har lavet i går? Hvad lavede I går? En Bin Laden. Vi lavede en Bin Laden. Det lyder faktisk meget, når man siger det. Hvad lavede I? En Bin Laden. Ej, det var en drink, der hed Bin Laden. Pool Mike! Pool Mike! Du skal ikke tiltage en Mike sådan der, så bliver jeg ked af det. Så gider jeg ikke være. Hvad mener du? Jamen, jeg gider ikke. Nej, men Fred og Mike går. Hold nu kæft! Hvad er det, du ikke gider? Fred! Stop! Hvad er det? Stop! Fred, kom her. Fred, han er så. Okay. Er det ikke meget? Træt af den, hvor skal du hele tiden være efter?
Præde? Jeg fatter det heller ikke. Hvad? Så du efter ham. Præde? Fuck du bad, man! Hvad fuck snakker du om, man? Fuck af, Alman. Jeg er træt af det der pis. Yeah. Det kan da godt være, at Fred sover længe, men sådan er han, der sover længe. Yeah. Jeg er træt af det! Ice, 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 na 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 na. Ice, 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 na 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 na. Ice, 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 na na.